Jeg har alle de her titler, jeg har alle de her investorer, jeg har alle de her kollegaer, og fuldstændig det vildeste potentiale for at skabe det fedeste liv, men i virkeligheden står jeg op hver morgen og tænker, i aften ryger jeg ikke den her joint, men samme aften sad jeg og røg jointen, og jeg aner ikke hvorfor. Vi kan bare, hvis du prøver at stå med den her. Soundbox startede med Jesper, Christoffer og jeg, og fem andre venner fra gymnasiet. Som produkt er Soundbox verdens højst spillende festhøjtaler, som startede med at... Fordi det er fedt. Det er jo fucking grineren. Så er det jo fucking grineren, det kunne ske. Åh, kæft, mand. Ja. Der var travlt. Man kan knap ikke huske, hvad der skete der, fordi vi bare... Der får man lige et element af det, men vi er også gode til at have masken på, synes jeg. Kort sagt har Soundbox jo været en fuldstændig absurd og sindssyg rejse, og det resulterede i blandt andet, at vi fik alle de her fancy titler, vi fik Forbes 30, Under 30, alle mulige ting, der ligesom var et stempel på, sådan, okay, det her, det er en fucking succes. Jeg tror, der er mange, der romantiserer det her, hvad skal man sige, liv i overhældningsbanen og iværksætterliv. Der er ikke et eneste sekund, jeg fortryder af det, men det er heller ikke kommet gratis. Der er også bare en anden realitet bag kulisserne. Jeg kan sige, for min eget vedkommende har jeg kæmpet med stress og afhængighed og en diagnose, som man inde på Rigshospitalet ville kalde for bipolar 2. Hver weekend og et par gange om ugen var jeg enten fuld eller skæv. Det brugte jeg ligesom til at få styr på mine tanker og glemme mine følelser. Og så kunne jeg ligesom bare gøre det, jeg skulle gøre. Så jeg vågner op til en hverdag, hvor det går op for mig, at jamen, jeg har 25 ansatte, jeg har alle de her titler, jeg har alle de her investorer, jeg har alle de her kollegaer, og fuldstændig det vildeste potentiale for at skabe det fedeste liv, men i virkeligheden står jeg op hver morgen og tænker, i aften ryger jeg ikke den her joint, men samme aften sad jeg og røg jointen. Og jeg anede ikke hvorfor. Den følelse af aldrig at være god nok, aldrig at have gjort nok, har virkelig, virkelig, virkelig nagede mig og både gjort mig til en dårlig ven over for mig selv, men også en dårlig ven over for andre og en dårlig kollega. Det er virkelig det bedste i verden, det her. Jeg har fået nogle teknikker og nogle øvelser og et netværk af folk, der kan hjælpe mig med at deale med den her følelse af aldrig at være god nok. Og igen vende den til en superkraft, for jeg tror, at hver af vores svagheder ligger der en gemt gave. Al min produktivitet, mit drive ligger indirekte på en eller anden absurd måde også i følelsen af ikke at være god nok. Fordi så er der noget, jeg vil ændre på, der er noget, jeg vil skabe, der kommer en masse idéer og tanker ud. Så kan man være iværksætter og være i send eller ro på samme tid. Ja, det tror jeg godt. Træk vejret igennem det, fordi hvis I kan det, så træner I faktisk jeres stressrespons. Nu prøver vi lige at trække vejret, og det lyder måske sindssygt at gøre noget så ekstremt, så banalt, men det er min løsning. Så man kan sige... Jeg tror aldrig helt, at jagten stopper, og det synes jeg heller ikke, den skal. Men jeg tror, mit perspektiv på jagten har ændret sig. Jeg valgte at prioritere at have det godt frem for at tjene 500 millioner om 5 år. Prioritere at lave saunagus på Bruns Gadekøkken nu og samle alle mulige fede, random mennesker, der kommer ind og give dem en fed oplevelse frem for at, hvad skal man sige, tage til Ibiza og drikke mig i hegnet. Det er faktisk den bedste løsning, jeg har, fordi når jeg retter fokus hen mod andre og hjælper dem, så skaber det et eller andet loop, hvor vi lige pludselig hjælper hinanden. Det er det, jeg jagter nu. Det er den der virkelig solide, ægte mening og lykke. Vi ses. Hej, god dag.